præsentere Max A. Vi har et spændende program foran os. Og så skal vi til sidst fejre skolens fødselsdag med et hurra. Og nu synes jeg, det skal være noget med fem. Så vi tager tre korte og to lange. Hurra! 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 Og to lange. Hurra! Hurra! Tak og tillykke. Kære Nørresund Gymnasium og HF. Tillykke med de 50. Og tak, fordi jeg fik tre af dine gode år. Christian Hjelm. Hej. Og tillykke med fødselsdagen. Det er lige gået op for mig, at det er næsten 10 år siden, at jeg blev. Er det hurtigt, at det er det? Og derfor er det også, altså jeg har faktisk stået på den her scene før, men til noget drama blandt andet. Hej. Og selvfølgelig også musik. Det er klart. Jeg vil sige, at jeg er utrolig glad for at stå her igen. Det er en ære at være tilbage. Jeg vil gerne spille nogle sange for jer. Jeg vil godt starte med at spille en sang, som hedder Som aldrig før. For den lyder sådan her.